videodokumentation fra Københavns Golfklub. Det er sommer. Juni, 20 grader. Vi er i gang med anden runde af projekt Kløver. Svidning af kløver gentagne gange med en stærk dosis jernsulfat. Det ser forfærdeligt ud, men det er effektivt. Vi har lavet pilotprojekt i sensommeren og fandt ud af, at 60 kg jernsulfat per hektar var effektivt. 80 gik det jo lidt ud over græsset, og ved 40 så gik det for langsomt. Og nu er vi i gang med anden runde. Det her er grinsomgivelser, og herinde er grinen. Det der sker, det er, at kløveren svides, nærmest brændes og forsvinder, falder hen. Og så de blade, som ikke er blevet ramt i første omgang, som var nedenunder, de kommer op til næste gang og får en tur. Og sådan fortsætter vi. Sidste år gjorde vi det 4 eller 5 gange, og til sidst var der ikke mere kløver, der kom op, og i år er det på en af felterne fra sidste år, der er der en lille bitte plet. Så det er faktisk ret effektivt. Går jeg lidt tættere på. Og det her er blevet svidet i går. Alt det ligger næsten som aske nede i bunden. Og det er på 2 omgange. Kløveren kommer invaderer fra semiroften, fra kanten, og passer perfekt ind i det her tørre rødsvingelmiljø, som vi prøver at have. Grinsene går i stå med at vokse, bliver halvgule om sommeren, og så er det, at kløveren giver en gas og invaderer mange pletter. Spillerne er begyndt at kalde det Mariehønbanen, men det går faktisk godt. Det er anden uge det her. Og hvis vi kommer i bund med det, så kan man jo nok regne ud, at næste år vil der være væsentligt færre pletter. Det vil sige, misfarvningen og det grimme visuelle vil ligesom forsvinde. Men sådan ser det ud i Dyrehaven i juni måned.